Hey, det er Torben her, og velkommen til 6. episode af Game Dev Tycoon. Og men sandt den sidste episode, om ikke det var nok, så skulle Bandicamp, men sandt også være med mig og begynde at fade, som jeg også selv gør, så tja. Ja, jeg har lavet en undskyldende video i forvejen. Undskyld. Det har den video har jeg allerede lavet, så hvis I vil vide, hvorfor jeg siger så meget undskyld, kig i den video. Og lad os komme videre. Jeg fik sådan set ikke lavet andet sidst, end lige at få lavet den der engine der, så tja. Og så fik jeg også lige sagt, at jeg optager et par episoder af træk nu, måske 2-3 stykker fra før også. Så det er sådan lidt, det fik jeg kun sagt i sidste episode, så det er sådan set det. Men lad os få lavet et nyt game med detektiv. Detektiv. Detektiverne er på sagen. Hey, det var en godt spilnavn. Nå. Godt fundet på, du lidt ud af den blå luft, men i hvert fald detektiv. Og det kan være, det ved jeg allerede, hvad skal være. Hvorfor kigger jeg over på det papir der? Adventure. Og så kan det selvfølgelig være et børnespil. Selvfølgelig skal det være det til gaming. Vi er i mellemrum. Eller, det er så ikke så sjovt at skrive stort. Vi er på sagen. Vi er på sagen. Og sagen er mega godt skadet. Men her kan I se, at vi har fået lavet vores Blue 2.0. Og der er bare de der ekstra ting med, som I så i slutningen af sidste episode. Så lad os komme i gang med at lave det her awesome spil. Og lad os se her, hvad er detektiver egentlig gode til børn? Det har jeg også fundet ud af, man kan se på papiret. Det er bedst til alle, men det kan også rigtig godt bruges til børn, så det er fint. Og det her, det skal... Ja, skal det ikke være 3D-grafik? Skal det ikke være 3D-grafik? Skal det ikke? Skal det ikke? Jo, det skal da. Og selvfølgelig får vi ingen bobler til at starte med. Men det var i hvert fald adventure-spil. Der er det der. Og... Der. Og der. Op med dig. Der. Så gør vi det på den her måde, tror jeg. Jeg vil gerne stadig have lidt gameplay, fordi det trods alt er et børnespil der. Så go, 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 go! Og så skal selvfølgelig være safe game med, fordi at I har set, hvor glad jeg er for safe game. For glad jeg er for ikke at bruge det. Nå, lad os komme videre. Dialoger. Der må gerne være folk, der snakker til hinanden, men børn gider for det meste ikke at se så meget på det. Level design. Artifact Intelligence. Hvad er det egentlig med Artifact Intelligence? Det mener de ikke, der skal være noget af, men det mener jeg. Så det skal være der. Ja, der skal selvfølgelig være modstand af detektivspil. Hvad tænker I nok på? Så tager vi Better Dialogs og level i det, som er... Go, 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 go! Og level editor, som jeg har sagt før, det er bare sådan noget, der gør, at... Det har jeg sagt før i den anden episode 5, som jeg selvfølgelig failede i den første episode 5, som jeg var glemt at gemme, som jeg sletter fra min, som jeg nok er slettet, da den her video kommer ud. Hvor jeg selvfølgelig sagde, at level editor, det er noget, så level design bliver bedre, og better dialogue, så giver jeg nærmest sig selv, det er bedre dialog. Og 3D-grafik, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad det er, for det gider jeg slet ikke forklare, fordi det burde alle vide. World design, lidt op, tak. Graphics og sound. Sound, det er vi sgu lige glade med. Det er vi lige glade med. Det kan vi ikke der. Og så world design lidt op. Sådan der. Ja, sådan der gør vi. Sådan der. Sådan der. Og grafik er som sædvanlig fantastisk i vores spil. Ja, grafikken er på sig. Okay, det er da godt nok design, så det ved noget det der. Design project. 24-27, og så finisher vi det. Godt. New record. Og hvorfor har jeg ikke givet noget af det her? Og hvorfor glemmer jeg egentlig altid mit marketing? Nå, lad os release det. Og kan vi egentlig nå stadig at give det marketing? Det kan vi ikke, hvilket er noget skidt. Game review. Okay. Okay. Tak. Hvorfor giver Stargames altid søde ved os for tiden, synes jeg? Det er godt det her. Det ser ud til at være godt det her. Ja, ja, Game Heroes. I er da ikke helt tabt bag en vogn. Ja. Nu har vi lavet sådan 2 OK spil i træk. Både. Det der, det er godt.
Vi er på serien. Okay, det sælger da godt nok vildt, det der. Åh, det var min mave, hvis I kunne høre det. Jeg håber ikke, I kunne. Eller også var det en bøvs, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad. Åh, hvor er det godt. Nå, lad os se at komme videre. Åh, Mark er der nominatiseret igen. Okay, det der spil, det sælger da godt. Smartly har en besked til os. Okay. Der er åbenbart nogle fans, der åbenbart har lavet et fangame af vores gamle spil Adventure 1. Og det er, siger han bare, om vi vil lade dem stemme det, eller om vi vil stoppe dem. Det er en let play, det her. Og det er en af vores bedste spil, vi har lavet. Og så alligevel ikke, for Mario Kart 1 var faktisk bedre. Så jeg sidder lidt og overvejer lige nu, hvad vi skal gøre. Og jeg tænker meget alvorligt på faktisk at lade dem gøre det. Fordi det her spil, det er, Adventure 1 er et meget gammelt spil, og det er blevet lavet for meget længe siden i spillet. Og og jeg kan bare så meget som sige, at jeg har prøvet det her før, så hvis vi trykker der, så mister vi alle vores fans. Og hvis vi trykker der, så plejer man at få 300 fans. Og eftersom det er et meget gammelt spil, og det ikke rigtig har nogen betydning, det er et fangame trods alt, det er ikke piratkopiering, det er et fangame, så vil jeg sige ja. Lad dem bare gøre det. Altså det må de gerne have fået lov til. Okay, holy moly. Bliver det da lige så godt som vores Mario Kart, eller hvad? Nå, lad os få lavet et F3, tænkte jeg. Racing. Simulation. Platform. Det bliver til PC. Game Engine, det bliver Bluetooth 2.0. Det bliver til Everyone, og det kommer til at hedde F3. Det er sådan et hurtigt spil, det her igen. Og det bliver 2D-grafik. Jeg tror ikke rigtig, det var sjovt, det er at sige på formen lige 3D-grafik. Go. Og vent lige. Send on vacation. Desværre. Han skal lige, det glemte jeg faktisk lige, så bliver spillet ikke så godt jo. Nå, det er heldigvis et PC-spil, så det er ikke så dyrt. Nå. Okay, 500.000 for det der spil der, vi er på sagen. Okay. Godt. Engine. Skal højt op, tak. Det samme skal gameplay, og det der story quest der, det rører ud på et eller andet sted ude på landet, tak. Og egentlig vil jeg faktisk gerne have en smule højere gameplay i det her spil, måske for sig, så kommer der et lidt nyt i det. Thank you. Okay, det er ham der, Dennis Reed, der har lavet fangamen til Adventure 1. Og han er bare rigtig glad for, at vi ikke stoppede ham, og vi gjorde det. Og så står der her, Torden.com er det bedste spilkompani i hele verden. Ja, det er vi. Nå. Og vi fik 221 fans. Kliv dig i håret, ja. Det er altid en god ting. Og endnu mere. Okay, de siger åbenbart, at vi nu kan komme med til sådan noget, der hedder G3, som åbenbart er et sted for store spil. Store spil, hvor man kan komme hen, og så kan man købe boder i G3, og så kan folk komme hen og prøve dine spil og sådan noget. Og det er vist meget populært i spilmarkedet. Jeg kender det ikke rigtigt, men ja, det må vel være populært. Dialoger. Der. Devil Design. Der. Artifact Intelligence. Der. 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 Go, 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 go. Han laver faktisk ret mange. Okay, så kommer ham der tilbage fra ferie, sjovt nok. Og lavede lige nogle bobler der til sidst. World Design, der. Sounds, boom. Og boom. Så har vi også sådan lavet lidt anderledes, skal man sige. Go. Okay, det når sådan er lige ret godt. Måske et mange boks, men... Finish the duck. Finish!
2023, det er faktisk ikke dårligt, når man tænker over det, i forhold til, at vi for det meste, undskyld, jeg var lidt stille lige før, men i forhold til, at vi det meste spillet faktisk var selv, kan man sige, at kun var selv i studiet, der ham den anden, der han skulle på ferie. Men vi stiger i hvert fald begge to lidt, og vi har godt nok mange research points, når jeg tænker over det. Game review, det glæder jeg mig virkelig til, det her. Okay, I bliver ved med de 8 her Star Games. Og det kan jeg godt lide. Og igen, Informat Games giver også 8. Skal det blive en gentagelse af sidste spil? Nej, det skal der, fordi vi får også 8 fra Game Heroes. Som også plejer at være meget imod os. Og det bliver en 8 hele vejen igen. Okay, de er godt nok glade for at give os 8 lige her for tiden. Men det der er en god karakter. Så til at god karakter kan vi jo altid godt lide. Okay, det sælger faktisk ikke særlig godt. Mærkeligt. Okay, det gør det så sgu da i anden week, men det var da helt ekstremt. Nå, vi nu kan vi købe bordet til G3, og tja, vi giver dem bare en lille bod. Vi behøver ikke rigtig de her store mediumboder endnu. Vi køber bare en lille bod, fordi det er kun det her spil, vi skal have med. Man køber en mediumbod, får man de to seneste spil, man har lavet med. Og hvis man køber en stor bod, får man vist et spil med, men til gengæld bliver det et fantom. Jeg kan faktisk ikke huske det, for det er længe siden, jeg er nået så langt op i spillet faktisk. Fordi jeg er sådan en type, der, medmindre det er sådan nogle playlister her, altid skal sidde og fedt med det i en evighed. Eller hvis det er bare en ting galt, så skal jeg starte det hele om. Nå, men i hvert fald, lad os få udforsket noget, lad os få researchet en ny topic. UFO! Ja, selvfølgelig ikke. Selvfølgelig, vi skal have nogle UFO'er. Vi skal have nogle UFO'er. Og så kommer vi til G3 med F3. G3 med F3. Ahaha. Okay, der kommer ret mange i vores båd. Jesus. 43.000 fik vi hen til vores båd i løbet af dagen. I løbet af den her uge i G3. Nice. Eller jeg ved faktisk ikke rigtigt, om det er en uge, eller det er en måned, eller hvad det er. Men vi kom desværre ikke top 100 endnu. Det, man skal op og have en stor båd, før man kan komme i top 100. Bare så I ved det. Og så en anden ting, jeg også gerne vil skrive i kommentarerne på den her video, hvis I har lyst til det. Så skal jeg for eksempel nævne, hvis der for eksempel kommer en... hvis der for eksempel kommer den der, skal vi sige, Super TS'eren. Den har vi jo alle sammen set nu. Den er ikke blevet så god. Skal jeg sige det, inden på konsollerne kommer ud? For eksempel hvis Super TS'eren eller Playsystem for eksempel kommer ud, hvis jeg ved, den ikke bliver så god eller populær, så skal jeg så sige, at den ikke bliver så populær. Jeg skal vente til, den er kommet ud, så I selv kan se det. Det må jeg gerne skrive ned i kommentarerne. Jeg har det sådan lidt af en opfattelse af, at det kan godt være, at I måske gerne lige selv vil se det, i stedet for at jeg står og plapper løs. Nå. Men jeg tror faktisk også, vi skal til at slutte episoden af. Og her kan vi så se, at det er Playsystem igen, de reklamerer for. Den nappes bare for den cover. Eller hvad? Lad os nu se, nu har han forsket UFO og Squills. Nå. Lad os develop et new game, og det skal selvfølgelig være UFO. Og hvad er mon godt til UFOs? Jeg tror faktisk, det er et ret godt børnespil, når jeg tænker over det. Nej, det er det faktisk ikke. Det er bedst til alle. Og UFO? Ja, hvorfor ikke? UFO-strategi. Det lyder nice. UFO-strategi, eller måske ikke så nice, men stadig. Og hvad skal det være på? Vi har sådan set kun adgang til kontroller her. Gaming og PC. Og den ryger på PC, den er, fordi det skal være til alle. UFO. Og så skal det hedde. UFO. Et meget kreativt. UFO 1. Mega kreativt. Jeg er en ekspert på navne. Det synes jeg også selv. Og med det mener jeg, at jeg er overhovedet ikke ekspert på navne. Jeg kan slet ikke finde ud af navne. Det vil jeg allerede nok have set et par gange i den her let's play. Men vi skynder os på lavet det her sidste spil i den her video her. Og det skal selvfølgelig være 3D-grafik. Så selvfølgelig skal det være 3D-grafik. Altså, selvfølgelig. UFO, der kommer flyvende ind i hovedet på dig. Nice. Nå. Engine, gameplay. Okay, det er længe siden, jeg har lavet et strategispil. Jeg ved faktisk ikke engang, om vi overhovedet har lavet et strategispil endnu i den her let's play. Lidt noget der. Og Story Quest. Det kan I lige rende op med. Nå. Go! Go, go! Go, go, go! Go, go! Go, go, go! Go, go! Go, go, go! Game of the market!
Og F1, det genererer 475.000. That's nice. Og markedsanalyse, at RPG games er populære. Okay, interessant. Og der røg min støttepæl lige, vent lige. Undskyld for brydelsen, eller afbrydelsen kan man sige. Men vent lige et øjeblik. Sådan der, så kan mit bord stå ordentligt igen. Men så kommer vi til næste her. Dialoger. Lidt højt. Level design. Det er fint. Og AL. Bum. Sådan gør man det. Måske lidt ned med AL. Jeg tror, det er et strategispil. Men go for it, siger jeg bare. Go for this. Shit. Kommer jeg til at sætte linære støj til? Det tror jeg faktisk, jeg gjorde. No. Og her kan vi se, at okay. Så er playsystem fra Vony ude. Og så vidt jeg nu engang har kan forestille mig, det er playsystem fra Sony. Men jeg tror faktisk, det er en PlayStation 1, det der. Det er en PlayStation 1, folkens. Nu har vi altså fået lov til at lave multiplayer-teknikeren, og den tager verden med storm. Hvilket mange nok ved. At en PlayStation 1, den bliver sindssygt populært af meget kort tid. Hvis man ikke skulle have gældt sig til det endnu, så er PlayStation, så er det her spil baseret på virkeligheden, kan man sige, i forhold til de forskellige ting. World design skal være højt. Ikke for mig, men det er det fint. Grafik. Det skal ikke være så højt. Det er ikke rigtig et UFO-spil, der behøves, så det skal der være world design. Og sound skal være god. Jeg er enig med dem. Grunden til, at jeg stadig sætter grafik lidt højt, det er, fordi jeg gider ikke have nogen klager over, at der... Okay, der er faktisk hype på det. Nice, vent lige. Det kan lige give den et hurtigt marketing også. Se, her kan vi give sådan de forskellige ting i marketing. Der er en stor kampagne, en lille kampagne, game demos og sådan noget, og der er en magasin. Det er en Ford magasin, bare. Nu kommer en magasin. Der var en bug. Go! Den fik lige en ekstra design. Kom. Ny rekord. Det går da hurtigt, det her. I hvert fald level up i 3D-grafik version 1. Nice. Release the game. Og så siger jeg, mens vi lige får de her game review her. Og tak for kaffe. Tak for kaffe. Og velbekomme. Og hvad sker der? Hver gang jeg udbryder, bliver lavet en gennembrud, så sker det der. Jeg kan ikke lide det. Stargames er godt nok venlige med os her på tiden, synes jeg. Nå. Men jeg kan ikke lide, at hver gang jeg udbryder, der måske kommer et gennembrud. Hvad sker der så? Så kommer der 7 år. Helt ærligt. Og det game hæves igen. Det er for hulen, der game hæves igen. Hvad sker der for dem? Hvad sker der for de tosser? Endelig game hæves, mand. De er ikke for gode. Nå. Lad os se at komme videre, og imens det lige sker, at de sælger det op, så vil jeg sige tusind tak, fordi du så med. Håber du kunne lide det, du så. Bye. Og siger.